Update på min situation er positiv. Jeg forlænger mit ophold i Los Angeles til den 14. eller 15. januar i stedet for den 9. Og det gør jeg fordi at Erin er blevet forsinket yderligere. Men på søndag tager jeg ned til hende i Long Beach og overnatter 1 eller 2 nætter. Og så tager jeg så tilbage her til den her lejlighed på det her sted. Og så forhåbentlig den 14. eller 15. så er hun klar til at tage til Santa Cruz. Og med hensyn til San Francisco ser det alting ud til at matche, fordi jeg har skrevet til en fyr. Han er 40 år. Tad hedder han i San Francisco, og han er villig til at køre hele vejen ned til Santa Cruz for at hente mig fra San Francisco. Det er 2 timers kørsel one way, så det er helt fantastisk. Og her er stadigvæk meget gavnlige mennesker, der giver mig mad og drikke, så det gør det hele ret simpelt. Altså der er ikke nogen problemer af væsentlig størrelse. Så ja, alting går godt i den sammenhæng. Og ja, de er rigtig flinke, selvom vi bor 6 mennesker i en 3-værelseslejlighed, så alle er meget tolerante, og ja, det er en fornøjelse. Ja, så det er situationen, og jeg kan bo hos ham tæt i de 7 dage, fra omkring den 20. til den 27. Før jeg flyver ud til San Francisco. Ja, derudover så er det meget religiøse mennesker. Alle sammen, jeg bor sammen med nu, de er kristne. Jeg ved ikke helt, hvor traditionelt jeg vil kalde dem, men de er i hvert fald kristne i en forstand, som ikke eksisterer i Danmark. Altså forleden aften så kom en masse mennesker over, og jeg tænkte, nej, nu kommer jeg til at skulle være sent op, fordi de siger, at jeg skal være artist i stuen og så videre. Men det var sgu en bibelklub, så de gik tidligt i seng, men det er meget sjovt at opleve. Altså det tror jeg aldrig jeg har oplevet før. Og på hylderne, bøgerne, der står er spirituelt religiøse, over halvdelen af dem. Og de går i kirke om søndagen, så jeg tager med dem i kirke på søndag også, for at se hvad det er for noget. De har ikke nogen bygning, så de holder det i en biograf. Typisk LA, kunne jeg forstå på dem. Ja. Og ja, bare måden taler om deres problemer på. Altså en af dem, han havde et dilemma, fordi han havde blevet forelsket i en tyrkisk pige, og hun var ikke religiøs på nogen måde, og i Bibelen står der jo, at vedkommende, det vil sige ham her, Stephen, han skulle gifte sig med en pige, der også tror på Gud. Og det var rent faktisk en hindring for ham. Altså det er en hindring for ham, at der står det i Bibelen, fordi så indtil videre har det tilbageholdt ham. En måde at forholde sig til Bibelen på, som jeg aldrig nogensinde har talt med nogle mennesker om før. Altså jeg ved, de eksisterer i Danmark, men de er i hvert fald i mindretal, det er helt sikkert. Ja, så det er sgu meget sjovt og meget interessant, selvom jeg på ingen måde kan relatere til det. Ja.
Derudover stadigvæk en lille smule forbløffet, selvom jeg er ved at være hardcore i den forbindelse. En lille smule forbløffet over stadigvæk, hvor mange homeless hjemløse der er. Forleden morgen, da jeg gik ud af døren for på vej ned på stranden, var der en fyr, der var ved at blive anholdt på den anden side af gaden. Og ja, de er sgu bare over det hele altså. Og nogle af dem ser ikke ud til at have det sindssygt godt. Så. Men bortset fra det, og sirenerne, de konsistente sirener, som hele tiden minder mig om, hvor jeg er. Bortset fra det, så virker det som en rigtig fed by, altså jeg kan sgu godt lide den. Det minder mig meget om San Diego, på grund af hele klimaet og så videre. Men er ikke helt lige så tilbagelænet. Altså San Diego er ikke. Man kan godt mærke på Los Angeles, at det er på byens størrelse. Den kan man godt mærke, selv i det område, hvor jeg er. Så, men ja, jeg har det godt.